Og her i det blå hjørne, mine damer og herrer, som jeg sagde før, fra North Carolina, et Goins. Han er 28 år gammel, og han vejer 64,5 kilo. Og han bokser i aften sin professionelle kamp nummer 16. Mine damer og herrer, i det blå hjørne, et Goins! En flot og veltrænet atlet, synes jeg. Og i det røde hjørne, 27 år gammel, vejer 63,5 kilo. I aften er det 12. gang, Søren går i ringen som professionel bokser. Søren er ubesejret, så tag godt imod nummer 3 på VBO's verdensrangliste. Vores allesammens Søren Søndergaard! Søren Søndergaard her i sin kamp nummer 12, og allerede på en af verdensranglisterne placeret som nummer 3. Det kan i en overfladisk betragtning synes ekstremt, at han så hurtigt er så langt fremme på verdensplan. Men glem ikke, at der ligger en meget stor amatørkarriere bagved, og glem heller ikke, først og fremmest, at Søren Søndergaard nok er det største. Pas Søren, pas på den højre. Nok er det største tekniske talent, vi har set i en dansk boksering de sidste 15-20 år. Ja, vi må jo nok sige, siden vi så Børge Krog, da han gik over, hvor han var jo fremragende tekniker, så har vi ikke set noget i samme klasse siden, tror jeg, som Søren Søndergaard her. Og minder, det korrekte Ove, minder meget i sine tekniske greb deroppe om Børge Krog, da han stod i Zenit og i øvrigt også var nummer 1 på verdensranglisten i letvægt dengang tilbage i 60'erne. Søren har én ting, som Børge aldrig havde. Søren kan gøre en modstander færdig med et lynende kryds. Og her er han oppe i dag mod en, som jeg vist nok sagde før, en ganske flot type. Hans modstander er bokser normalt i lidt mellemvægt og weltervægt, og er gået ned i lidt weltervægt den her gang. Og man kan også se, der er en meget fysisk betonet bokser. Det er den sorte amerikaner her, men han bliver jo altså ramt meget nu. Men ved at kigge i hans rekordliste, har jeg da set, at amerikaneren har gået 10 omgange med kongeløbmesteren i weltervægt, Steve Latimore. Så du kan også på hans fjer, så du de der lynhurtige undviser. Ja. Du kan se på hele hans manøvre, hans kropsport oppe i ringen. Det er en rutineret fighter, ruller med skuldrene, ruller med kroppen, undviger stød, millimetersnævret. Ikke nemt. Nej, det er en ganske alvorlig opgave til så ung bokser som Søren Søndergaard. Men i virkeligheden, som du var inde på før med den lange amatørkarriere, så er han jo meget bedre til de 11 kampe, han har nu. Og det er jo musik for øjnene at se Søren Søndergaard. Ja, jeg ved ikke. Jeg ved ikke rigtigt, om det var nok, den skulle strejfe. Det forekommer lidt usandsynligt. Nej, men det var helt klart, at han var ramt, fordi han satte sig jo ikke ned, uden at det har en effekt på ham. Flot arbejde med venstrehånden. Og vi er tilbage på Bornholm om et øjeblik. 4-5 sekunder ind i anden omgang, og mønstret er det samme som før. Vi ser også, at amerikaneren har et ganske alvorligt punch, når han fyrer de der, især sin venstre hånd af. Men det er jo langt mere ukontrolleret end Søren Søndergaard stod. Amerikaneren var også en god amatør. Han var på det amerikanske landshold ved flere lejligheder, så det er jo ikke sådan en helt af hvem som helst, jo, trods alt.
Jeg tror, at Søren kan fange ham for et kryds, når han rusher fremad der. Og jeg tror også, at han gør det en af de næste gange. Flot højre, flot ferie. Det, der er så enormt en nydelse ved Søren Søndergaards arbejde, er den præcision, hvor man alt bliver anbragt. Ja, han gør det så indlysende let og rigtigt. Midt i det arbejde, disse tørre puk til kroppen. Ja, fordi så, han bomber både højt og dybt. Amerikanerne kan aldrig vide, hvor det næste slag kommer. God gammel 1-2 kombination. Dybt. Jeg synes også, at vi kan se, at Søren i den tid, han har været professionel, har fået en større fysisk styrke. Flot arbejde herude, hvor han bliver stående ved sin modstander, stående tæt på ham ude ved tårt og svarer igen. Og så... Ja. Han går ikke, det er ikke noget med, når han undviger slagen og løber en halv meter væk. Han bliver stående helt indved. Igen disse... det er dejligt. ...dybestød, der tapper energi. Fremragende venstre hook der. Godt fløjer, højre kryds. Og hør, hvor publikum også lever med. Jeg tror ikke, vi har set professionel boksning sidste gang på Bornholm. Prøv i nærbillede at studere Søren Søndergaards øjne. Den koncentration, den vilje. Lige før det gjorde ondt på os. Ja, man ved, når man ved, hvor ondt det gør, så forstår man, har man medfølelse med ham. Og vi er tilbage på Bornholm om et øjeblik. Og vi er tilbage i Aarhus-Kirkeby-Hallen og tager fat tredje omgang. Ja, vi hørte amerikanerne give sin mand et gøjens, han fik en lang forelæsning om, han skulle skifte dybt og højt mod Søren Søndergaard og lukke ham op der med det. Men han så lidt tvivlende ud. Han har det også svært. Ja, Søren fanger ham, når han kommer ind med de rus der. Og så får slaget jo dobbelt effekt, fordi han selv går fremad. Det kaldes i fag 1 at udnytte sin modstanders vægt. Tørre slag. Tørre hug. Ja, det er nogle gevældige brag, han rammer med, Søren Søndergaard. Oh. Det er klinisk rent arbejde. Professionelt håndværk. Blandet med smert og stænk af kunst. Ja, amerikanerne har tilsyneladende valgt at sætte alt for et bræt, for han rusher frem nu, uden at tænke de store på parader. Og der vil han blive fanget af Søren. Godt set, Søren. Godt udnyttet. Og det virker som om Ed Goins mere og mere og mere mister lysten. Og det tror pokker med de kindkys, han må tage imod der. Igen. Flot slået hook der, blanding af hook og sving. Og en overkort. Flot overkort. Der var han, der vaklede han igen. Han er ved at blive metodisk ved at blive nedbrudt nu. Ja, men det nytter jo heller ikke noget at gå rundt derinde og bare se bister ud og droppe paraderne og lege spillemand, når man er oppe imod. Så ja, der røg han lige ind i højre kryds. Det kan heller ikke nytte, at han med de manøvrer tror, at han kan provokere, irritere Søren Søndergaard. Der er trods alt kommet så meget professionel erfaring, at Søren bevarer sit overblik. Men jeg må sige, at det er en hårdfød her, den amerikaner. For han har fået hele menuen her i den omgang. Han har sandelig også spist den.
Ja, tre omgange. Og en vurdering af det her er, at vi omgang for omgang, minut for minut, og egentlig over i ret lang tid, kamp for kamp, har set en Søren Søndergaard, som hele tiden udvikler sig i sit fag. Og vi får, undskyld, vi får her lige en slow motion sekvens. Se den præcise højre. Jamen, han har ikke ret mange kikser mere. Og jeg synes, han har lavet et flot stykke arbejde i aften. Prøv at se det, han gør her. Fanger sin modstander. Klik. Straffer lynhurtigt enhver blottelse. For amerikanerne har prøvet at spille stærk mand for ligesom at fremtvinge en blottelse, Søren Søndergaard. Men det er jo slet ikke. Det er der jo ingen blottelse kommet. Så alt det, han har lavet, det har sådan set været forgæves. Og kun været med til at fremskynde hans egen destruktion. Iskold, geometrisk beregning, kalkyle mod en fighter, der hellere vil lege på en danseskole. Og Søren Søndergaards nedbrydning af Ed Goins er med 2. Ja, og nu er han begyndt at virkelig at få sin kropslag igen med fuld effekt. Og det er jo noget, der suger. Så kan jeg egentlig også godt lide, at Søren ikke ryger på den limpind, at Ed Goins går ind der rundt med halvsænket øjenlåg og ligner en, der lige er faldet i søvn. Så nem er han heller ikke. Nej, nej. Han prøver på at spille sit sidste kort nu, nemlig at komme til at vinde på Nagort. For han har for længst set det der med point. Det er en by i Rusland for ham. Den kan han godt glemme alt om. Det er også pint på kroppen nu. Dækker sig bag dobbeltparader. Har mistet lysten til at være derinde, og det tror jeg på dig. Det er helt sikkert. Søren rammer jo igennem parerne her, den ene gang efter den anden. Det må være snart og slut nu. Ja, den kamp er langt. Hvis ikke han begynder at bevæge sig og arbejde, hvis det er noget derinde, så er den kamp her mistet sin berettigelse. Ja, det er den. Jeg mener den egentlig helt klart, at han har mistet sin berettigelse nu for. Han forsvarer sig dårligt nok. Og han ser ikke ud, som om han har lyst til at komme Nej, op. Nej, jeg tror ikke, han kommer op, og det synes jeg, jeg har egentlig god forståelse for det. For han må være ganske øde og hele kroppen. Endnu en dag på kontoret, for jeg har nær sagt revisoren derovre i ringhjørnet, Søren Søndergaard. Dette magiske, tekniske geni. Og hvor er han glad. Ja, og hvor bokser han flot. Prøv lige at nyde det her. Altså, det er ren musik for øjnene, når han sådan fyrer sin serie. Læg mærke til amerikaneren, han var altså, han tog næsten mere, end man kunne forvente, at han vandt tyngdsimmen. Til sidst var han altså mør, og så var der ikke mere. Og efter 1 minut og 55 sekunder, så sin i lige omgang, vinder på knockout, Søren Søndergaard! Flot sejr, flot arbejde, og vi er tilbage på Bornholm, og med øje, flæk. Søren Søndergaard! Jeg er Søren Søndergaard!